Hjertelig tak for velkomsten. Tak for den her mulighed for at læse sammen noget af det skønneste, vi har i vores Bibel. Nemlig profetordene om Jesus Kristus, vores Herre. Jeg håber også, at I her i eftermiddag vil fange lidt af den glæde, der ligger hos profeten Esajas over det, som han får lov at se, beskrive og tale om her i Esajas-bogen. Herrens tjener er overskriften. Der er mange forskellige Herrens tjenere i vores Bibel. Det mest kendte er, at man nok Moses, i gang på gang hedder det om ham, Moses, min tjener, eller Herrens tjener Moses. En anden, vi kender, er David, eller nogle af profeterne. Eller slet og ret præsterne ved templet kaldes ofte Herrens tjener. Op og pris Herrens navn i hans tjener, som står i Herrens hus ved nattetider. Det er ikke nogen af dem, det skal handle om i dag. Det kunne være spændende at følge både Moses og David eller andre, som kaldes Herrens tjenere. Her i eftermiddag skal vi møde en anden Herrens tjener. Han har ikke noget navn. Han kaldes kun min tjener. Han er tjeneren over alle andre. Og det er Esajas bogen, kapitel 40-55, vi møder ham. Bare rolig. Vi kommer ikke til at læse alle disse 16 kapitler. Selvom det vil være umådeligt spændende. Og selvom jeg tror, når vi læser det, vil sidde tilbage med følelsen af, wow, taler Esajas virkelig så meget ind i vores tid. Men det er en anden historie. Nu er det bare en bestemt tråd hos Esajas kapitel 40-55. Som vi skal prøve at følge lidt her i eftermiddag. Nemlig der, hvor han taler om Herrens tjener. Det, som Esajas især taler om i det her lange afsnit, det er, at Gud vil befri sit folk fra fangenskabet. Og det er to former for fangenskab, Esajas tænker på. Dels et ydre fysisk fangenskab, hvor Guds folk, hvor Israel er i landflygtighed, er i Babylon og er der som fanger. Lang tid før det indtræffer for profeten Esajas ved Guds hellige ånd givet, ikke bare tale om fangenskabet, ikke bare profetere en dag vil fangenskabet komme, men Gud sætter ham så at sige midt iblandt de landflygtige ved sin ånd. Og taler til den der. Det er ret specielt. Det er det ene form for fangenskab. Så er der anden fangenskab, det er åndelig art. Nemlig et fangenskab under syndens og skyldens tvangsregime. Esajas siger videre, at Israels Gud er den virkelige Gud, er den levende Gud, er den eneste sande Gud. Han er virkelighedens skaber og forudsætning. Når noget overhovedet er, skyldes det skaberen. Han, som har skabt himlen og jorden. Og alle de mange afguder, som Israel var så optaget af, og som også var hos alle andre folk, de mange afguder, de er, siger Esajas, ingenting. De er nul og niks. De er pis og papir. Det er, hvad de er. De er udelukkende noget i menneskers forestillingsverden. De er ikke andet stykke træ, som man har festet et stykke blik på, siger Esajas. Esajas kapitel 44 for eksempel. Den eneste virkelige Gud er den levende Gud, er Israels Gud. Og hvordan vil Herren så befri sit folk? For disse to typer af fangenskab, det fysiske, synlige, ydre, og det indre, som Guds folk ikke engang var klar over
Jo, siger Esajas, det vil han gennem en person, en bestemt person, gennem sin tjener, Herrens tjener. Denne tjener er Guds redskab for Guds befrielsesaktion. Han vil gøre det. Gud vil gentage det, som han gjorde med Israel i Egypten og førte dem ud derfra under Moses lederskab. Gud vil iværksætte en endnu større udfrielse igennem ørkenen for sit folk. Ikke bare fysisk, men nok først og fremmest af åndelig art. Og det er denne tjener, der gør det muligt. Og samtidig med at denne tjener simpelthen beviset på, at Israels Gud er den eneste sande og virkelige og troværdige Gud. For siger Esajas, kom med alle jeres mange forfuglede afguder. Esajas han bruger lidt stærkere sprog, men nu vi er jo i en pæn sammenhæng, så jeg. Kom med alle jeres elendige afguder. Stil dem op. Lad dem sige noget. Det kan de ikke. De er tavse som graven. Men lad dem sige noget. Hvem er disse mange guder har overhovedet gjort noget lignende, som det Herren Israels Gud gør? Nemlig at forudsige, hvad der kommer til at ske. At forudsige det, der vil komme, men endnu ikke er. Det er kun Israels Gud, der gør det. Kun Herren og ingen anden har forudtalt om denne tjener. Så tjeneren, han er samtidig med et tegnet og beviset på, at Herren alene er Gud. Ingen af folkenes mange guder har nogensinde gjort noget, som dette nemlig at forudsige. Og vi kan udvide og sige, at ingen religion i verden har noget, der kommer på højde med den kristne tro, skråstreg den jødiske, som taler om, at vores Gud har forudsagt det, der vil komme. Og indtil nu har det indtruffet. Der er fire afsnit, som i særlig grad taler om denne Herrens tjener. Det første er med Esajas kapitel 42, vers 1-9. Her taler Herren om sin tjener. Han siger, se min tjener. Læg mærke til ham. Iagttag ham. Og Herren taler videre om den store opgave, som denne tjener skal have. Ikke bare over for Israel, men over for alle folk. Og videre så taler Herren til tjeneren, tiltaler ham, og Herren bekræfter sit kald til denne tjener. Det næste afsnit, hvor vi møder det, det er Esajas 49, vers 1-13. Nu er det ikke Herren, der taler, nu er det tjeneren selv. Nu er det tjeneren, der taler om den kald, han fik fra Gud, en kald, som går helt tilbage til, da han var foster i moders liv. Han fik et stort kald. Men samtidig vil give tjeneren udtryk for en dyb frustration, som han føler over, at hans gerning mislykkes. Dem, han var sendt til, vil ikke modtage ham. Han har slidt helt forgæves. Og så trøster Gud sin tjener for at opmuntre ham og sige, at hans opgave skal udvides, skal ikke kun gælde Israel, men alle jordens folk. De vil tage imod, mens Guds eget folk vil afvise. Kapitel 50, vers 4-11, har vi det tredje afsnit. Her taler tjeneren igen selv. Det er jeg, der er der, det er tjeneren. Og nu er det hans egen dybe lidelse og forkastelse. Kun få tager imod hans vidnesbyrd. Og de andre, de flertal, nøjes ikke bare med at afvise og gå deres vej. Nej, de vender sig i vrede imod tjeneren og udsætter ham for meget fysisk og psykisk lidelse. Og alligevel så bevarer tjeneren sin frimodighed til Gud og sin tillid til Gud. Kapitel 50, vers 4-11. Og så det sidste, det er så det nok er mest kendt for os, Esajas 53. Det begynder faktisk allerede i kapitel 52, vers 13. Der begynder afsnittet. Ham, der lavede kapitelinddelingen i sin tid, den daværende rektor for Paris' universitet i år 1208, han var åbenbart blevet træt på det her tidspunkt i hvert fald, så overså han, at kapitel 52, vers 13-15 egentlig hører med
til kapitel 53, og derfor burde det have været et samlet afsnit. Det er det ikke i kapitelinddelingen, men sådan er det jo altså gået. Så det sidste afsnit begynder med 52, vers 13, og går frem til 53, vers 12. Og der i midten af det, 53, vers 1-9, der er det profeten Esajas, der taler. Esajas er vidne, og Esajas beskriver det, han ser. Og Esajas er fyldt med forundring over det, som ånden viser ham. Men rundt om det, foran det og bagved det, der er det Gud Herren, der taler. Der taler Gud om tjenerens ophøjelse. Så mens Esajas selv taler om hans lidelse og fornedrelse af hans død, så taler Gud om den samme tjenerens uendelige ophøjelse. 52, vers 13-15 og 53, vers 10-12. Så tjenerens lidelse skal altså munde ud i hans ophøjelse, hans herlighed. Det er målet med det. Alle tager fejl af ham. Alle misforstår, hvorfor han må lide. Alle er sikre på, at en sådan person er under Guds dom, og i virkeligheden så gør tjeneren Guds vilje, og Gud vil ophøje ham til slut. Måske vil der være en femte afsnit, nemlig Esajas 61, vers 1-3. Det afsnit har ikke udtrykket min tjener, men der er en person, profeten eller en anden, der siger, jeg er fyldt ved Herrens ånd, fordi han har salvet mig, at jeg skal forkynde et evangelium. Og så udfolder vedkommende. Og det giver god mening, hvis det er tjeneren her, som efter sin lidelse og død og ophøjelse taler om evangeliet, som han forkynder. Det er i hvert fald en muligt. Så vi har fire steder, måske fem, som taler om Herrens tjener, Herrens særlige tjener. Men se, det er ikke de eneste steder, hvor Esajas taler om Herrens tjener, om Guds tjener. Der er også en anden tjener. En anden tjener, som Gud har kaldt. En anden tjener, som Gud kalder for Israel. Og denne tjener kalder Gud også for min tjener. For eksempel Esajas 41, vers 8-10. Men du, Israel, min tjener, Jakob, som jeg har udvalgt, min ven Abrahams efterkommer. Dig hentede jeg fra jordens ender, fra dens fjerne egne kaldte jeg dig. Jeg sagde til dig, du er min tjener. Jeg har udvalgt dig, jeg forkaster dig ikke. Frygt ikke, for jeg er med dig. Fortvivl ikke, for jeg er din Gud. Gud kalder her Israel for min tjener. Du er min tjener. Jeg har udvalgt dig, jeg elsker dig. Du nedstammer fra Abraham, Abraham min ven, og derfor får tjeneren da denne opmuntring. Gud kendes ved ham. Og alligevel så er denne tjener forskellig fra Herrens tjener. For Israel som Guds tjener er en tjener, der er blind, der er mismodig, en tjener, der har vist sig genstridig, som gang på gang har krænket sin Gud, ja, som dyrker andre guder, og ikke kan se, der er noget problem ved det. Israel som Guds tjener har havnet i fangenskab, sidder i mørke, og blev sendt i eksil, ikke fordi Gud var svag, men fordi Israel havde syndet. Det er en tjener, som har gjort oprør mod sin herre, og ikke forstår det. Han klager nok over sin lidelse, men han oplever det, fordi Gud har svigtet. Så der er så stor, stor forskel på disse to tjener, selvom begge kaldes for min tjener. Og begge gælder, at Gud har udvalgt dem. Vi kan kalde den første tjener Israel, tjener nummer et. Han lider på grund af sine egne synder, fordi han har vendt sig fra Gud. Den anden tjener, tjener nummer to, Herrens tjener, han lider uskyldigt. Ikke fordi han er fejlet, ikke fordi han er syndet, men han lider på andres vegne. Den første tjener er i fangenskab, den anden tjener befrier fra fangenskab. Den første tjener trodser Guds vilje, ønsker sig fri for Gud,
ved en helgefølge af afguderne, er mere optaget af afgudernes lærdomme, og har egentlig afsky over for Guds ord og Guds lov. Helt anderledes med tjener nummer to. Han har hele sin identitet i at høre Guds ord og leve af det, som vi skal komme til at se. Den første tjener kaldes Jakob, eller Israel, Abrahams efterkommer. Den anden tjener har ikke noget navn. Han kaldes bare min tjener. Eller hans, altså Guds tjener. Hvem er han, denne anden tjener? Som kaldes ved de samme navne som Israel, og livet er helt forskelligt fra Israel. Og vi vil nu her gennemgå de fire afsnit i rækkefølge, dykke ned i nogle af versene, og andre versene kommer til at gå lettere hen over. Sådan må det være af tidsmæssige grunde. Men vi starter med Jesajas 42, vers 1-9. Her siger Jesajas først noget om tjenerens person. Ikke noget om hans menneskelige baggrund, men hans åndelige baggrund. 42, vers 1. Det er jo Herren, der taler og siger, se min tjener. Ham støtter jeg, min udvalgte. I ham har jeg fundet velbehag. Denne tjener er altså udvalgt af Gud. Og Gud elsker ham. Gud har velbehag i ham. Og det er den eneste overhovedet, det siges om i hele Gamle Testamentet, at Herren har fundet velbehag i ham. Det siges ikke engang om Noah, som dog vandrede med Gud, eller Moses, som var den største af alle Israels profeter. Det siges ikke om David, at Gud har fundet velbehag i ham. Det siges om tjeneren her, i ham har jeg fundet velbehag. Og alene med det udtryk, så får Jesajas vagt vores nysgerrighed. Hvem er han, denne tjener, som Gud ser på med denne usædvanlige anerkendelse og møder med en ubetinget glæde? Israel som Guds tjener mødte Guds mishag og Guds vrede, men denne tjener er det anderledes for. Videre hedder det, at Gud giver ham af sin ånd. Jeg lader min ånd komme over ham. Guds ånd hviler på ham. Han modtager ikke bare ånden sporadisk og momentant, sådan som profeterne gjorde det. Guds ånd er over ham. Han er salvet. Ifølge Jesajas 49, så har denne tjener modtaget en kaldelse fra Gud helt tilbage fra moders liv, fra da han var foster. Det vil sige, han er altså et menneske. Han har haft et liv i sin mors moderskød. Han er blevet født. Der er ikke tale om et kollektiv, en gruppe. Der er tale om en enkelt person, en menneske. Så meget om hans person. Hvad er så tjenerens kald og opgave? Jo, siger Jesajas videre. Han skal bringe ret til folkene. Han skal bringe ret til folkene. Og videre i vers 4, han fører retten igennem på jorden. Han skal altså forkynde, hvad der er ret for Gud. Hvad Guds ordning går ud på. Han skal åbenbare, at den sandhed, der kun er én Gud, Israels Gud, og alle menneskeskabte afguder, hvad enten de er begreber, eller de er synlige afguder, det er blændværk. Og så skal han vejlede i Guds ordninger, i Guds etik, i Guds veje, sådan som Bibelen siger det. Eller som Esajas udtrykker det i vers 4, de fjerne øer venter på hans belæring, på hans tora, på hans vejledning, på hans lov. Desuden vil han gennemføre et retfærdigt styre og have udtryk for et retfærdigt lederskab. Han skal udrydde uret og overgreb, vold og ondskab på jorden. Og denne tjener, denne Herrens tjener,
Han vil imødekomme et menneskes dybe længsel efter en retfærdig hersker. Der er rigtig, rigtig mange, som sukker efter at finde en eller anden form for formel for godt og troværdigt lederskab, eller finde en person, som er i stand til at gøre ende på uret og overgreb, vold og undertrykkelse. Og man spørger, findes han? Snart tror man, den person måske kan gøre det, snart en anden, snart en bestemt system, man går efter. Der svarer Gud og siger, se min tjener. Der, hvor Jesu ord får magt i menneskers liv i et samfund, så viser sig, det kan man simpelthen konstatere som et sociologisk faktum, så forsvinder korruption og undertrykkelse og bestikkelse med tiden. Det forhold, at mennesker hensynsløst udnytter det andet, det trænges i baggrunden der, hvor Jesu ord og Jesu vejledning får magt over mennesker. Det er ikke nok, at mennesker bliver kristne og går i kirke. Det ændrer sjældent det store. Men der, hvor Jesu ord og den bibelske etik får lov at forme menneskers liv, der sker der ændringer. Der virkelig gøres lidt af det, som Esajas her siger. Og det kunne der gives rigtig mange eksempler på. Da Jesus blev døbt i Jordanfloden, der hørte han Guds røst sige til sig, Matthæus 3, det er min elskede søn, i ham har jeg fundet velbehag. Og Guds ånd kom synligt ned over sønnen. Det er direkte citat fra Esajas 42, vers 1, fra den første af Herrens tjener afsnittene. Denne Herrens tjener er så forskellig fra alle andre magthavere i denne verden. Der er mange magthavere, som har en ideal om at skabe retfærdighed og udrydde vold og undertrykkelse ved at bruge vold imod dem, som de har defineret som de onde. Men alt for ofte viser sig, at man kommer til at begå ny uret og nye overgreb i bestræbelse på at skabe retfærdighed. Uret og magtmisbrug fjernes ikke ved vold. Det er helt anderledes med Herrens tjener. Han fører sig ikke frem med store ord. Han organiserer ikke store demonstrationer i gaderne. Han bruger ikke nogen veltilrettelagt mediestrategi for at fange din opmærksomhed. Han benytter sig ikke af forsimplede budskaber på Twitter for ligesom at lokke dig for hans sag. Vers 2. Han skriger ikke. Han råber ikke. Han løfter ikke sin røst i gaderne. Han gør noget helt andet i stedet. Vers 3. Og det han gør i stedet, og det som er så anderledes, det er, at han udviser uendelig barmhjertighed mod dem, der er knækket i livets kamp og ser sig selv og oplever sig selv også af andre som værdiløse, som et stykke rør, der bare blev knækket og nu hænger delvis livløst ned. Eller dem, som er som et væge, der oser, fordi der er for lidt luft og derved spreder dårlig duft, lugt omkring sig. Dem tager han sig særlig af. Herrens tjener omgiver sig ikke med vellykkede og perfekte mennesker, men med folk, der er knækkede, med tabere. Han fører retten igennem ved at vise omsorg for svage, for udsatte, for nedtrådte, ved selv at tjene dem. Og rigtig mange synes, at det er en sølv måde at være leder på. Og alligevel så holder Herrens tjener ud og bliver utrætteligt ved. Han giver ikke op. Vers 4, han blev ikke svag, han knækkes ikke. Hans opgave er at gennemføre Guds gode ordning og skabe frelse helt ud til de fjerne øer, siger Esajas. I vers 6 så bliver tjenerens opgave så yderligere defineret.
Gud vil forme ham, siger Herren til ham. Han vil gøre ham til en pagt med folket og til et lys for folkene, altså for hedningerne. I sin tid fik Israels folk pagten givet, og Moses var mellemmanden for pagten. Moses var ikke selv pagten, men han var formidleren. Han var den, der knyttede kontakten mellem Gud og Israels folk. Men Herrens tjener, han skal ikke bare være mellemmand for en ny pagt. Nej, pagten er hans person. Han er pagten. Han er pagten med Israel. I ham vil Israel få en ny pagt med Gud. I hans person og gennem ham. Og der får Israel Gud som deres far. Et faderforhold, som ikke bygger på følelser, der kan komme og gå, være der og forsvinde, men som bygger på, at Herrens tjener er pagten. Videre så skal Herrens tjener også være et lys for hedninger folkene. Hedningerne er i et åndeligt mørke. Med al deres religiøsitet, med al deres spirituelle erfaring, så er de et mørke, og de kender ikke den sande Gud. Men Herrens tjener skal være deres lys. Videre siger Jesajas i vers 7, at tjeneren skal give blinde evnen til at kunne se, og han skal føre fanger ud af mørket, ud af trældom, ud af fængsel, og sætte dem i frihed. Og det gør denne tjener, fordi Herrens navn er med ham, vers 8. Det er Guds eget væsen, der står bag. Tjeneren udtrykker Guds sindelag og Guds navn. Så langt det første afsnit. Vi har fået et glimt af tjenerens person og af tjenerens store opgave. Han skal udbrede ret til folkene. Han tager sig af den svage, den hjælpeløse, den nødstedte, den der er som et knækkestykke rør, ingen regner med, ikke kan bruge til noget. Dem tager han til sig. Dem forvandler han. Vi går videre til næste afsnit, Jesajas 49, vers 1-13. Indtil nu har tjeneren været tavs. Vi har kun hørt om ham. Vi har hørt om hans store kaldelse, hans store opgave. Nu tager han selv ordet. Og det jeg, der taler, det er tjeneren. Hør mig i fjerne ører. Lyt i folk langt borte. I det her afsnit, der er tjeneren i dialog med Gud. Og tjeneren vil kommunikere ud til de fjerneste folk på jorden om, hvordan Gud har kaldt ham. Gud har kaldt ham helt fra fosterstadiet af. Så hele hans liv, hans eksistens, har haft denne tjeneste som mål. Og det betyder, at Herrens tjener har ikke kun betydning for Israels folk, men det har betydning for folkene, for alle folk. Og tjeneren fik til opgave, fortæller han, at være talerør for Gud. Vers 2. Han gjorde min mund til et skarpt sværd. I skyggen af sin hånd skjulte Herren mig. Han gjorde mig til en spidspil i sit kokker, holdt han mig gemt. Tjeneren fik altså en opgave at forkynde, at tale et ord på Herrens vegne, som et skarpt sværd og som en skarp pil, der rammer sit mål i hjertet. Det var tjenerens opgave. I kapitel 42 var det mere kongens opgave. Det er kongen, der skal udbrede ret og sørge for en retfærdig styre. Her i kapitel 49 er det her hans rolle som profet, som Guds profet. Så han var altså kaldet til at være profet, han var Guds talerør. Ja, hele hans mission, det var at være Herrens tjener, ser vi i vers 3. Og her ser vi, at han til med kaldes med Israels navn. Herren sagde til mig i vers 3, du er min tjener. Israel, ved dig viser jeg min herlighed. Så denne tjener kaldes Israel. Kaldes med det samme navn som den anden tjener, Jakob. Jakobs, eller Abrahams efterkommere. Herrens tjener er altså det sande Israel.
Herrens tjener er altså det, som Israel var kaldet til, men hvor Israel snublede og fejlede. Israel var kaldet til at vise verden, hvem Herren er. Vise verden Guds herlighed, Guds magt og Guds trofasthed. Det var Guds kald til Israels folk. Men Israel snublede, men Herrens tjener, han går ind i den rolle, som Israel fik i sin tid, og derfor kaldes han Israel, og Gud vil vise sin herlighed igennem tjeneren. Han har altså fået en stor kaldelse som konge og som profet. Men i vers 4 giver han udtryk for sin dybe frustration over sin tjeneste. Han har arbejdet og slidt, men der kom til synlagen ikke noget ud af det. Men jeg sagde, det er det, han svarer på Herrens ord til ham, vers 3, men jeg sagde, forgæves har jeg anstrengt mig, på tomhed og vind har jeg brugt mine kræfter, dog min ret er hos Herren, min løn er hos min Gud. Al hans slid med Guds ord var forgæves. Gud sendte ham til folket med Herrens ord. Det var et ord, som havde adresse og var skarp som en svær og spids som en pil. Men folket ville ikke acceptere det. Og tjeneren indvinder, at hans mission har været forgæves. Han er træt. Forgæves har jeg anstrengt mig. Det er én ting at slide sig træt, fordi man kløjes i det eller laver noget dumt, og tingene så ikke lykkes. Det er slemt nok. Men en helt, helt anden sag, at måtte give op, fordi man ingen succes får, selvom man går i Guds kald, og selvom man trofast udfylder den opgave, som Gud har givet en. At være kaldet af Gud, og fået en kaldelseserfaring, som man ved går helt tilbage til ens tidligste liv, det er altså ikke nogen garanti for succes og fremgang. Herrens tjener oplevede det ikke. Han erfarede tomheden, selvom han gjorde det rette, og selvom Guds ånd var med ham. Men midt i sin frustration og sin træthed, så overgiver han sin sag til Gud. Min ret er hos Herren. Hvad svarer Gud så sin trætte tjener? Det kommer i vers 6-13. Guds svar kan overraske. Gud svarer ham ved at sige, at hans gerning udvides. Hans mission skal omfatte mere end bare Israels folk. Vers 6. Gud sagde, det er ikke nok, at du som min tjener, der har vi igen udtrykket min tjener, det er ikke nok, at du som min tjener skal genrejse Jakobs stammer og føre Israels overlevende hjem. Ordet står der, føre Israels overlevende tilbage. Dem, der har oversat, er først og fremmest tænkt i den fysiske hjemkomst. Og det er også en del af det, men det er ikke det eneste. Der taler om at føre Israels overlevende tilbage. Tilbage til Gud. Derfor, siger Herren, gør jeg dig til lys for folkene, for at min frelse skal nå til jordens ende. Det er ikke nok, at han skal føre Israels folk tilbage den Gud, som de har forladt og vendt ryggen til. Tjeneren får nu en større opgave. At være lys for hedningerne. Det fangenskab, som Guds folk befinder sig, ikke kun det i Babylon. Altså det ydre, politiske, sociale fangenskab. Det er en anden form for fangenskab samtidig med. Nemlig fangenskab i synden. De er kommet bort fra Gud. Det er tjeneren, der skal bringe dem tilbage. Og så får han til opgave at være hedningers lys. Og det siges, at hans Guds frelse gennem ham skal nå jordens ende. Så hans genrejsende gerning er at frelse. Og tjeneren skal opleve, at konger og hersker på jorden skal bøje sig for ham og anerkende ham. Vers 7. Selvom hans egen folk afskyer ham
og vender hans navn til en forbandelse, så siger Esajas, konger skal se det og rejse sig. Stormænd skal kaste sig ned for Herren, som er trofast, for Israels hellige, som udvælger dig. Konger skal anerkende ham, hans herredømme. Napoleon, Frankrigs store hersker og kejser, han giver udtryk for noget af dette i sin biografi, som han skrev på øen Helena i 1815, nogle måneder før, at han stak af fra Helena og prøvede at... Nej, det var efter slaget ved Waterloo. Det var efter det. Og vist til Sankt Helena. Der skriver Napoleon, citat, alt ved Kristus forbløffer mig. Hans ånd indgyder mig ærefrygt. Hans vilje forbavser mig. Mellem ham og alle andre verden er der ikke nogen sammenligning. Jo nærmere jeg kommer, jo mere jeg undersøger, alt er over mig. Alt forbliver stort, en storhed, som overvælder. Også konger og verdens mægtige herskere bøjer sig for Herrens tjener. Og nu tager vi en kort pause, og så vil vi synge en salme om dette. Og salmen, vi skal synge, det er nummer 228 i hjemlandstoner. 228. Gud har fra evighed givet sin søn.
Og lad os bare tage 2 minutters stilhed til at tænke over det, vi har læst og det, vi har hørt. Måske forme en lille bøn i vort hjerte til Gud for Jesus. Eller bare at reflektere over et enkelt vers, som du måske er blevet standset af, fordi den viser dig en ny side af Jesus, som du ikke var opmærksom på tidligere. Lad os tage et øjebliks stilhed. Vi har nu været igennem de 2 første afsnit. Stands ved nogle af versene og går let hen over andre. Men det fortsætter jo umiddelbart efter i kapitel 50 med det 3. afsnit. Vi har fået en fornemmelse af, at tjeneren ikke lykkes med sin gerning. Han bliver afvist af det folk, af det Guds folk, som han er sendt til. Og han oplever, at hans slid, hans arbejde, hans kald er forgæves. I det næste Herrens tjener afsnit, Esajas 50, vers 4-11, der udfolder Herrens tjener så, hvordan denne lidelse er og opleves. Nu har det rent fokus på lidelsen og på afvisningen. Også her i kapitel 50 er det Herrens tjener selv, der taler. Og vores Bibel har også med rette givet afsnittet overskriftet Herrens tjener. Gud, Herren har givet mig disciples tunge, begynder det i vers 4. Det vil sige, han ser sig selv som en discipel. En discipel, der gerne tager imod Guds ord og viderebringer det. Gud, Herren har givet mig disciples tunge, så jeg med mine ord kan hjælpe den trætte. Hver morgen vækker han mit øre, og jeg hører som en disciple. Der er andre, der skal arbejde bevidst på at få tid til personlig stillhed med Gud. Det er imod dem selv og deres natur. Det er noget, de skal prøve at få oplært sig selv i. Det behøver Herrens tjener ikke. For hele hans indre menneske er en ubrudt kontakt med Gud. Så det første, når han vågner om morgenen, det er ikke drømmens bizarre former i sindet, det er fællesskabet med Herren. Hver morgen vækker han mit øre. Jesus havde det netop på den måde. Markus 1 siger evangelisten ganske tidligt, mens det endnu var helt mørkt, stod Jesus op, gik ud til et øde sted og bad der. Sådan havde Jesus det med Gud. Tjeneren tager imod Guds ord som en disciple, og når han forgiver det videre, så taler han som disciple. Han videregiver tro det, han har fået fra Gud. Jesus siger i Johannes 8, jeg gør intet af mig selv, men sådan som faderen har lært mig, sådan taler jeg. Det fysiske Israel var genstridig, ville ikke vide af Guds ord, men for Herrens tjener var det helt anderledes. Jeg var ikke genstridig, vers 5. Jeg vil ikke tilbage. Alligevel blev han udsat for meningsløs, brutal lidelse, som følger af sin tjeneste, vers 6. Jeg lod dem slå min ryg og rive skægget ud af mine kinder. Jeg skjulte ikke min ansigt for skændsler og for spyt, siger han i vers 6. Man holdt sig ikke tilbage for at spytte på ham. Han blev udsat for fysisk og psykisk vold, fik noget af skægget revet af,
for at gøre smerten så meget desto større, og vanære ham desto grundigere. Da jeg læste det her sted igen, kom jeg til at tænke på Torino ligeklæde. De kender det nok. Det er det underlige ligeklæde, der ligger i domkirken i Torino, som viser aftrykket af en mand, der er blevet korsfæstet og blevet pisket 273 gange med den romerske pisk. Dette billede, dette skikkelse, har også fået noget skægget revet af. Kan man se på det. Det er meget tydeligt at se. Tjener er udsat for umenneskelig lidelse, men han lægger sin sag i Guds hænder, vers 7. Gud, Herren er min hjælper, derfor blev jeg ikke det spot og spe. Han har tillid til, at Gud vil være med ham og vil stadfæste hans mission og hans kaldelse. Og i sidste instans, selvom mange kæfter op og råber imod ham, så vil Gud stå ved sin tjener. Hvem er han, som har en sådan frimodighed? Som tjener, selvom han bliver forkastet af mennesker, som ikke unddrager sig, men overgiver sig i Guds hånd, selv når han udsættes for tortur. Hvem er han? Vi skal videre til det sidste afsnit, det der begynder i 52, vers 13. Det der afsnit handler udelukkende om tjenerens lidelse og om hans ophøjelse. Nu taler tjeneren ikke længere selv. Det gjorde han i det tredje afsnit, det gør han ikke her. Her hører vi udelukkende om tjeneren. Dels hvor profeten taler om tjenerens lidelse, som profeten bliver direkte vidne til det, og ved åndens hjælp får lov at se, hvorfor han må lide så meget. Og det så taler Gud, Herren, om tjeneren, om, ikke om hans lidelse, men om hans ophøjelse. 52, vers 13-15 og 53, vers 10-12. Så vi skal altså have det med os, at hele det fjerde afsnit også rummer tjenerens ophøjelse fra med 52, vers 13. Begge disse to afsnit bruger Herren udtrykket min tjener. Se min tjener, 52, vers 13. Det var det, de begyndte med i 42, vers 1. Og nu kommer det tilbage. Se min tjener. Og igen i 53, vers 11. Min tjener bringer retfærdighed til de mange. Så Gud ophøjer ham. Jeg ophøjer ham meget efter lidelsen. Så lidelsesafsnittet er altså omgivet, omkranset af hans ophøjelse. I lidelsesafsnittet, vers 1-9, der er der to parter, der står over for hinanden. På den ene side er der vi, os, vores og vore. På den anden side er der han og hans og ham og det, der tilhører ham. Det er de mange over for den ene. Og nu er profeten Esajas ikke bare en neutral budbringer af et ord. Han er ikke kun et senderbrud. Han inddrager sig selv. Han ser sig selv som med i dette vi. Vi så hans lidelse. Vi jagtog hans dybe fornedrelse. Men vi brød os ikke om det, vi så. Han blev en, som vi alle forkastede. Han blev en, hvis lidelse vi alle ønsker at fortrænge. Vi skjulte vores ansigt for ham. Men han skjulte ikke sit ansigt for menneskers spot og hån og for deres spyt og udlandinger. Han var så anderledes i forhold til folks forventninger om ham. Der var intet som helst smukt eller ophøjet eller efterfølgelsesværdigt over hans lidelse. Og på alle måder synes han at være en, Gud havde forvendt sin vrede mod, siden han led netop på den måde. Måden han døde på var foragtelig,
Vi regnede ham ikke for noget, siger Esajas. Mel Gibsons kendte film om Jesu lidelse i filmen The Passion of the Christ overdriver ikke det mindste i forhold til Esajas 53. Men, siger Esajas, det forholdt sig lige modsat. Denne tjener dør ikke, fordi han er fejlet, eller fordi han var uheldigt. Han led og døde, fordi det var Herrens vilje med ham. Han døde som Herrens tjeneste. Og hans tjeneste bestod i at give sit liv for folket og tage deres skyld på sig. Det var Herrens vilje, vers 10. Det var Herrens vilje at knuse ham med sygdom. Han skulle ikke bare lide. Han skulle ikke bare dø. Han skulle knuses. Det er et skrækkeligt stærkt ord, Esajas bruger her. Lidelsen, torturen, døden var ikke en misforståelse. Men det var selve essensen i hans tjeneste for Herren. En tjeneste her for Israel, Guds folk og for alle hedningerne. Og der er et ord, som sammenfatter meningen med dette. Det er to ord, og det er ordene for os. For os. Der har vi selve essensen af hvorfor. Det var for os. For mange år siden var der en helt pur ung studieteolog, der sad på i auditoriet på Aarhus Universitet og hørte den lærte professor Regen Brander gennemgå et vanskeligt skrift af Luther. Og det skulle selvfølgelig foregå på det sprog, Luther havde skrevet, så vi sad og læste på latin. Pludselig standser professoren op. Han kom til det sted hos Luther, hvor Luther siger for os pro nobis på latin. Så standser professoren, så kigger han ud. For os, deri ligger hele evangeliet. Så gik professoren videre. Jeg husker ikke det mindste af resten af timen, men det ene ord blev siddende. Deri ligger evangeliet. Det var for os. Tjeneren blev gennemboret for vores overtrædelser. Han blev smadret og knust for vores synder. Al vores skyld ramte ham som en fuldtræffer. Han blev ramt for min folks synd, vers 8. For min folks synd blev han ramt. Selvom han ikke har gjort noget ondt, selvom han aldrig har talt usandt, og aldrig havde løjet over for noget, denne tjener var en mand af absolut personlig integritet. Alligevel blev han behandlet som en forbryder. Og den lidelse, han gennemgik, var en virkelig lidelse. Og den endte med hans død. Han blev lagt i en rig mands grav, siger profeten. Og videre får han til, at han gav sit liv som et skyldoffer, vers 10. Når hans liv er bragt som skyldoffer. Skyldofferet. Hvorfor det? Hvad er det specielle ved skyldofferet? Jo, det er det særlige offer, man bringer, når nogen er kommet til at tage noget af det hellige. Noget af det, der var indviet til Gud. For eksempel tiende. Eller noget, man har lov til Gud, man ikke gjorde alligevel. Så pådrog man sig skyld. Man tog noget af det hellige. Så var det særligt offer, der skulle bringes, og blodet fra offerdyret skulle stænkes på alteret hele vejen rundt til alle sider af brændofferalteret. Fordi at synderens skyld skulle dækkes helt og fuldt. Og så gik den offrende fri for skyld. Så blev forhold til Gud genetableret. Derfor kalder man også dette skyldoffer for genetableringsofferet, eller genoprettelsesofferet.
Pagtens forhold blev genskabt i kraft af denne stedfortrædende død. Et fejlfrit dyr, et levende væsen havde lidt i stedet for den skyldige. En anden var død. Og sådan offer var det Herrens tjener gav. Hans liv blev bragt som en skyldoffer. Og frugten af hans lidelse, af hans død og hans tjeneste er uendelig, siger profeten. Han skænker os fred. Vers 5. Helhed, genoprettet forhold til Gud. Det er derfor, Esajas i en anden kontekst kalder ham for fredens herre. Fredens herre, men det er en anden historie. Han giver lægedom, vers 5. Han skænker nyt liv og helbredelse. Og i vers 11, han gør syndere retfærdige. Min tjener bringer retfærdighed til de mange, og han bærer på deres synder. Her har vi evangeliets ord om det salige bytter, udtrykt i Esajas' profetiske sprog. Ordet står der, min tjener den retfærdige, som i sig selv er retfærdig. Han retfærdiggør de mange, i kraft af, at han tager deres synd på sig, på sin egen kappe og skænker dem sin retfærdighed i stedet. Der er et sted i Gamle Testamente, som udtrykker retfærdiggørelsen ved tro, og det er Esajas 53, vers 11. Det, som de mange ikke havde i kraft af dem selv, får de skænket i kraft af tjeneren. Og efter hans lidelse og død, så vil Gud så ophøje ham, vers 10-12. Han skal leve længe. Han modtager ufattelig ære og ophøjelse. Han får talrige efterfølgere. Han ser afkom, hedder det i vers 10. Og i vers 12, selv de rige og de mægtige og de indflydelserige, dem der er beslutningstagere, de store, dem får han som bytte. De kommer til at tilhøre ham. Alle de, der er store i egne tanker, de bøjer sig for ham og anerkender ham og hylder ham. De bliver hans bytte. Esajas bruger her billedet af en kriger, der har kæmpet og har vundet og taget bytte. Det er hans personlige ejendom nu. Vi kan tænke på billedet af David, der vandt over kæmpen Goliat, sejrede over ham, slog ham ihjel, og så tog David Goliats våben som bytte. Det er et billede af den sejrrige kriger. Så Esajas fletter en række billeder sammen for at udtrykke, hvad denne Herrens tjener gør. Han får mange som bytte. De tilhører ham med rette, fordi han befrier dem fra syndens og dødens fængsel. Stadigvæk, hvem er han, denne tjener, som lider uskyldigt? Og hvis tjeneste består i at give sit liv for forbrydere, for onde mennesker, for selvcentrerede syndere, for folk, der er knækket og sønderbrudte, hvem er han? Hvem taler profeten om? Og det vi er ikke det eneste, der stiller det spørgsmål. Det gjorde hofmanden fra Etiopien også, da han sad efter at have været på besøg i templet i Jerusalem, og så sad i vognen og læste Esajas 53, og nåede hertil. Hvem er det, profeten taler om? Apostlenes Gerninger 8. Og så kan Filip jo forkynde evangeliet om Jesus. Er det om sig selv, spørger hofmanden, eller er det en anden? Esajas siger ikke, hvem det er. Esajas taler om en anden stor konge, der skal komme. Og Esajas sætter også navn på ham, nemlig perserkongen Kyros. Og det forbløffende er, at Esajas får indblik i, hvem Kyros er, og hvad Kyros skal gøre, og hvordan Kyros skal løbe hele den daværende verden over ende. Og det skal gå som et rygte gennem den daværende verden om Kyros' mægtige politiske værk.
Det forser Esajas, og Esajas siger, hvem det er. Selvom alt det indtræffer 150 år efter Esajas' tid. Esajas siger, hvem det er, nemlig Kyros. Esajas siger intet om, hvem Herrens tjener er. Hvem det er, der skal forløse Israel fra fangenskabet. Hvem det er, der skal være folkenes lys og forløse dem fra deres synders fængsel. Men ud fra en Jesu liv, ud fra Jesu undervisning, ud fra Nytestamentet, så er vi jo ikke et øjeblik i tvivl. Tjeneren er Jesus Kristus. Tjeneren udfylder alt det, som Esajas her har forud beskrevet om ham. Da Josef og Maria bar det spæde Jesus barn frem i templet, var der en gammel gubbe, der stod frem og stavrede sig hen til dem og tog barnet fra dem og i sine arme og så bad med løftede øjne op mod himlen. Herre, sagde Simon, nu lader du din tjener gå bort med fred efter dit ord, for mine øjne har set din frelse, som du har beredt for alle folkeslag. Et lys til åbenbaring for hedninger og en herlighed for dit folk, Israel. Med andre ord, nu har jeg set den Herrens tjener, som Esajas har talt om. Din frelse, som er for alle folk. En åbenbaring for hedninger. En åbenbaring af Guds herlighed. Et lys for hedninger. Og et herlighed for Israels folk. Jesus er den, der sætter mennesker i frihed. Han er den, der åbner blindes øjne. Han leder fanger ud af deres fængsel. Han tilgiver forbrydere, han ændrer deres liv, han renser urene for al den skam, de måtte bære på. Han bryder ikke de knækkede rør, han slukker ikke den osende væger, men giver det nyt liv og næring, så det må lyse for ham og ved ham. Og derfor er det så, at Herren så siger i næste kapitel, kapitel 54, vers 10, bjergene kan rokkes, højene kan vakle, men min troskab mod dig rokkes ikke, og min fredspagt vakler ikke, siger Herren, som viser dig barmhjertighed. Det er et løfte. Løfte på baggrund af tjenerens gerning, og baggrunden af stedfortrædende lidelse og død, hvor han frembarer sig selv som skyldoffer, der fjerner al skyld. Fordi han gjorde sig selv som den magnet, der trækker al skyld til sig. Derfor gælder Guds troskab og står ved magt. Og hans fredspagt vakler ikke. Uanset hvilke voldsomme begivenheder, der kan ramme vort liv og slå benene væk under os, så gælder Guds troskab. Den rokkes ikke. Ære være tjenerens gerning. Lad os bede. Hellige Far, vi bøjer os for dig i stor undren, men også tak over det ord, som du så mange, mange hundrede år før Jesus lod din profet Esajas tale om din tjener, Jesus, vor Herre. Tak, Jesus, fordi du villigt gik ind i dette. Du villigt tog al skyld på dig. Du sagde, at du var reddet dertil af kærlighed. Tak for den kærlighed, hvormed du har elsket os og givet dig selv hen i døden for os, for at udfride os fra dommen og skylden og vreden og urenheden. Og tak, fordi du befrier fra fangenskabet og fører os over i dit rige. Tak, fordi din trofasthed er det, vi må leve af og indånder dag efter dag. Amen.